Få held med dit sponsorsamarbejde. Til forskel for mange fonde og offentlige støtteordninger, så er sponsorer et helt andet udgangspunkt og en helt anden indstilling, når det gælder finansiel støtte eller opstart af et samarbejde. Fonde donerer og kræver løbende afsluttende resultater og evaluering. Sponsorer kræver at få et mere konkret og direkte resultat ud af samarbejde fra starten af. Når du kontakter en virksomhed, er det vigtigt, at du er godt forberedt og har lavet din research grundigt. Du ved, hvem du skal tale med, og du ved, hvad der vil være relevant for dem at bruge penge på. Måske vigtigst er det, at du skal have indblik i, hvad de kunne forestille sig at få til gengæld. Her er 2 gode redskaber, som tidligere har givet mig succes i forbindelse med sponsorsamarbejde. Det første redskab er pakker. Pakkerne laver du sådan, at du helt specifikt præsenterer, hvilken vare de kan få og til hvilken pris. For eksempel 1.000 til 5.000 kroner, de kan få navn på sponsorvæg. 5.000 til 10.000 kroner, navn på sponsorvæg plus navn og link på hjemmesiden. 10.000 til 15.000 kroner, navn på sponsorvæg og plus navn og link på hjemmeside, plus mulighed for at lægge brochurer i foyer til 2 arrangementer årligt. Og så videre, så videre. Man laver pakkerne ud fra den enkelte institution, muligheder og ressourcer. Det giver et godt indtryk hos en sponsor, at du allerede har tænkt over deres andel i samarbejdet. Du skal selvfølgelig ikke være fastlåst i dine forslag af pakker, men det er min erfaring, at det er et godt udgangspunkt at starte dialog fra. Det andet redskab, jeg bruger, er at lave et særligt arrangement. Det kan være en rigtig god idé at få sponsorer til at føle sig helt særlige. Og det kan man blandt andet gøre ved at invitere dem til forskellige VIP-arrangementer før og efter en eventuel forestilling, event eller koncert. Det koster så lidt, men betyder så meget. Det kan være et lille arrangement med pindemad og lidt at drikke, og eventuelt en lille koncert med en solist eller en særlig tale fra stedets leder. Det skaber tættere relationer, at man mødes på en god og afslappet måde, der samtidig giver lidt ekstra til den enkelte. Action step 1. Vær bevidst om, at sponsorer også er virksomheder, der skal løbe rundt. Så læg energi i, at de også får en masse ud af deres støttekroner. 2. Lav gode, konkrete pakker med masser af brugbare produkter og idéer for samarbejdet. 3. Lav særlige arrangementer for dine sponsorer. Hvem bliver ikke glad for en god invitation? 4. Husk, at jo bedre du ser behovet for din sponsor, desto nemmere er det at skabe årelange relationer og støttemuligheder. Rigtig god fornøjelse.